Ja, som vi ser her, så har jeg en terning, og den her terning er meget praktisk, fordi den er flad, så den er let at transportere. Når jeg nu siger, at jeg har en terning, så ved jeg godt, hvor mange sider en terning har. Her har jeg en ender, her har jeg en toer, her har jeg en treer, og her har jeg en firer. Vil du snydt? Det er så simpelt, som det er sagt. Terningen ser bare sådan her ud, at når jeg holder der, så siger jeg, det er en ender. Når jeg holder der, så siger jeg, det er en treer. Du troede jo på det, ikke? Det kan tilskuerne også. Sådan ser den ud her om på den anden side. Hvis jeg holder der, så er det en toer, og hvis jeg holder der, så er det en firer. Men som I kan se her, ganske almindelig treer, så har vi en ganske almindelig 4, og som I ser her, ganske almindelig 5'er, og så har vi til allersidst vores 6'er, og den kan ses meget tæt på, uden at blive afsløret.